det her ældresagen, de holder julefrokost. Ja. Ja, I ser også lidt gammel ud. Og jeg kan også godt se, at I har allerede været i barn. Jeg har godt nok hørt lidt om, at I går på tæn, og I er til noget i ældresagen. Men I tænker jo nok, hvad laver sådan en klovn her? For det første, så er jeg ikke nogen klovn. Jeg er julemandens første nisse. Hvorfor skal han så komme? Ja, jeg vil jo sige, normalt så skulle det jo være Vagn. Du skulle holde velkomsttalen. Eller Peter. Men Vagn har jo til sang i går. Så han er blevet så hæs, så han kan næsten ikke snakke. Så slipper vi derfor hans røvel. Og Peter, han er stadigvæk abstinens. For han så rutsk guldbryllup i sidste uge. Så det er noget brug noget. Så hvad gjorde Peter så? Han skrev til julemanden. Men julemanden, han er jo nok at lave. Så han sendte det første nissen, og det er mig. Så jeg skal jo opfylde store og små børns juleønsker, så det er det, jeg har gjort. Men velkommen der til julefrokost. Og ja, I er jo allerede godt i gang. Men nu skal I høre lidt om, hvad I skal have at spise. Og det kan jeg ikke huske. I skal lige tænke på, jeg er dobbelt så gammel som jeg. Men der kommer en dejlig buffet ude fra Hotel Edemarken. Nå, Vagn, han er et sørme, der kvik i dag. Han er allerede fået op. Jamen, nu skal jeg lige læse højt for jer, der er lidt kortsynt. I skal have to slags marineret sild, de er på vor. Det har I fundet ud af, og der opryder smag. Æg og rejer. Kold røget laks med rige og ostekrem. Medister med julekål og brune kartofler. Røget andet bryst med æbleflæsk. Og så kommer der lidt ost med tilbehør. Og risalamande med kirsebærsovs. Og ved I hvad? Der er mandler i. To hele mandler. Og I skal bare vide, I selv, at I finder mandler, så får jeg den. Og mandelgave. Så det er bare med at få spist op. Hvor skal jeg nok glemme? Ja, men hvis I skulle glemme, hvad I skal have at spise, så skal I da bare lige sige til Vagn, så skal han nok lige slå det op en gang mere. Ja, og